Hej, jeg hedder Søren Christensen. Jeg er indehaver af Lemo Group. Kom med på en tur og få mere at vide om, hvordan vi kan bidrage til en effektiv hverdag i din virksomhed. Lemo Group er din virksomheds forlængede arm i lufthavnen. Og vi sørger for, at dine kunder eller ansatte altid er på rette sted og til rette tid. Vores priser er særdeles konkurrencedygtige sammenlignet med traditionel persontransport. Alle vores biler er diskrete og uden reklamer. Og vores uniformerede chauffører er altid høflige og klar til at hjælpe, så du kan koncentrere dig 100% om dine opgaver. Der er trådløst internet i alle vores biler, som frit kan benyttes. Hos Lemo Group er alt vi gør baseret på tillid og fleksibilitet. Vores online bookingsystem gør det nemt og hurtigt at booke, så du ikke skal spilde din tid med telefonopkald og venten. Og du får en fast pris med det samme. Vores bookingsystem fungerer uanset om der er en eller flere i virksomheden, der står for persontransport, da alle oplysninger om ruter og tidspunkter kan deles mellem udvalgte medarbejdere. Vi råder over en varieret flåde af køretøjer, der gør, at vi kan løse de fleste opgaver inden for persontransport. Og vi kan helt sikkert også hjælpe dig med at gøre hverdagen i din virksomhed langt mere effektiv.